Ja, nu vil jeg så sige velkommen til Peter A.G. fra Gnex. Og Peter, du startede jo Gnex i 62. Ja, 66. 66, ja. Og der er, noget, der er en anden sjov historie med, at jeres første single, kan man vist ikke få nogen steder. Nej, vi udgav den selv. Og op igen, min morfar havde en boghandel, så den måtte se selv derop. Så den kan ikke slinge, den kan slet ikke skaffes. Den var, den er nok ude, den udkom i 500 eksemplarer, og de er jo spredt fra alle vinde, og mange af dem er sikkert gået i stykker over alle de år. Det er jo snart 66, det er 50 år siden snart. Sølund, den er kun 30 år, vi er næsten dobbelt så gamle. Hvordan er det så for dig, Peter, at have Per Christian Frost med igen? Det er en stor fornøjelse. Det har jeg gerne villet i lang tid. Fordi vi er gode venner, men det er det der med at spille sammen. Vi har spillet så meget sammen, så bliver man også lidt træt af det. Men nu passede det sammen. Nu ville Per gerne med ud og spille igen. Så det passer mig rigtig godt. Han er en god også kapelmester til at sætte det sammen med de andre instrumenter og alt på det her. Så det svinger godt. Nu, det er heller ikke, det er hver band nogle år siden, en gang i 80'erne. Ja. Der var du inde i Her er dit liv, sammen med Camilla Mianar. Ja. Hvordan var det lige pludselig at få vendt dit liv på hovedet? Jamen, det er en mærkelig oplevelse, fordi man regner ikke med det. Jeg regner med, at jeg skulle ud og rejse. Jeg skulle bare lige ud over at lave noget radio, og så skulle jeg afsted til ud til Filippinerne. Og så pludselig så kommer der nogen og fanger en. Og så skal man i fjernsynet og høre om det, altså møde en masse gamle mennesker. Det var mærkeligt. Men det er lang tid siden. Jeg ved ikke, jeg kan slet ikke huske, hvordan udsendelsen kom. Men jeg var meget glad for det, da vi oplevede det. Det var sket. Men først der tænker man, nej. Der er man ikke lige... Men så bliver det alligevel sjovt, altså sådan... Det er en mærkelig oplevelse. Hvordan, Peter, hvordan kan du blive ved med at... når du er ude til koncerter, så bliver du ved med at lave sådan nogle sjove ting på scenen. Jeg har det bare sket med det. I år, ikke? Gik du rundt som en elefant, ikke? Med sådan en hånd ned, simpelthen. Det er bare, jeg leger. Og at tage blusen af, og ja, også på et tidspunkt. Jeg leger med det, og så længe jeg trækker vejret, så bliver jeg ved med at lege med det, fordi jeg synes, musik skal være sjovt, og jeg synes, musik, at det skal være sket. Altså, det skal ikke være for alvorligt. Det er... Og det mærkelige er, at jo mere sjov man laver, jo sjovere bliver det for en selv. Sådan gjorde jeg også i skolen, når jeg var sådan lidt... Hvis jeg ikke kunne finde ud af det, eller jeg... Nogle gange, jeg var ikke sådan en, der fik de bedste karakterer i skolen. Så lavede jeg bare pjat med det. Så lavede jeg bare noget pjat og løb. Og sådan... Lød som om jeg faldt, eller et eller andet. Så fik jeg opmærksomhed på det. Hvor fint. Der er også noget med, at Peter, lige præcis sangen Mr. Svinkin. Ja. Der er noget med, at du faktisk lavede sådan, faktisk mødte ham. Ja. Hvad er det for en historie? Det var ham, der var en, der havde en karusel, den gamle karusel ude i Tivoli Friheden. Han hed Max Fiedel, og ham lærte jeg at kende. Og var med til i nogle år at sætte karusellen op. Hvordan man, sådan, den bliver pakket ned hver vinter. Så blev den gemt inde på et loft, hvor de så også havde alle hestene. Og det er nogle meget smukke heste, lavet af træ. Så blev hestene malet i hvide og røde og grønne og alle mulige farver. Og ham Max og hans gamle bror, han var over 90 år. De havde taget og malet det der lige så fint sig selv. Så blev de hejset ned i sådan nogle ræb. Og så blev de kørt ud i en bil og ud og sat op ude, for det var jeg med til. Og det var så smukt. Og så lavede jeg den der Mr. Swing King til ham. Karusel-kongen Mr. Swing King.
Og ved du hvad så? Så da jeg fyldte 30, så fik jeg en af de heste i fødselsdagsgave. Så jeg har sådan en hest stående derhjemme til minde om ham. Han er død nu for mange år. Peter, du, da I lavede koncerten, så fortalte du også om den eneste gang, hvor I nærmest har gået fra hinanden. Ja. På en tur i Tyskland. Hvad er det for noget? Det er en sang, der hedder Rockband på landevejen. Og den handler om, at vi går i stå nede i tunnelen under Elben. Elben er en flod nede ved Hamburg. Så går vi i stå i bussen. Og så bliver vi trukket ud. Først holder man ind i den der, og der kommer bare biler begge veje. Og man er bange for det der kultivilde. Man er bange for, man kan lugte alt det der røg og sådan noget. Man er bange for at være der. Så kommer vi heldigvis ud. Og så kommer Falk og henter os ind til Hamburg. Og vi skal spille op i Flensborg om aftenen. Og der skal man køre langt. Men tænk, så vi når alligevel at nå frem til kl. 11. Og så lige da vi begynder at spille, så kommer politiet og stopper det hele. Vi er lige kommet i gang med musikken, så kommer politiet og stopper det hele. Fordi de undersøger alle mennesker. For det var sådan noget, man skulle have et kort for at have lov til at være der. Sådan noget. Men så synger vi sådan en sang om, at uanset at bussen går i stå, og at det bliver lukket og alt muligt, så spiller vi bare videre. Det er rock and roll. Rockband på landevejen. Peter, hvornår kommer der noget nyt fra jer? Forhåbentlig, måske allerede i efteråret. Vi er ved at lave en ny plade, som jeg håber på bliver rigtig god. Vi har nogle gode sange. Rigtig gode sange. Med helt nye sange, simpelthen? Ja, kun nye sange. Helt nye sange. Tusind tak, Peter. Anders Troelsen, musik og medie. Det gør du godt. Det er du god til, det her. Hvad? Du er sgu da en rigtig journalist. Og du har ikke engang skrevet det ned. Nej. Du har det oppe i hovedet. Ja. Og jeg ved noget om det, for jeg har gået på journalisthøjskole i gamle tid. I 70'erne. Jeg blev bare aldrig færdig. Det gør du godt. Det skal du bare... Det kan du godt drive til noget. Det er helt sikkert.